To deltagere svinger et langt tyndt tov rundt i en bue. De andre deltagere stiller sig i kø til højre for den ene, som svinger tovet. På skift løber og hopper man ind i buen. Man kan aftale, hvor mange hop man skal hoppe i tovbuen, hvorefter man skal ud til den anden side igen. For eksempel start med et hop, næste gang to hop, tre hop osv. Hvis man bliver ramt af tovet eller træder på tovet, kan man aftale, at man skal afløse en af dem, der svinger tovet. Er man ikke tryg ved at løbe ind i buen, kan man også starte ved at stille sig ved midten af shippetovet, hvorefter de to svingere begynder med at svinge tovet i en bue. Er man kun to til at shippe bue, kan den ene ende af tovet bindes fast til en stolpe, så kun én svinger tovet og den anden hopper. God energi og masser af hop til jer alle!